Oh yeah, goddag og velkommen til Folks Games. I dag, guys, der er vi taget på ferie hernede ved min nye luksushytte, jeg lige har købt der, det er mega lækkert. Så ja, nu er der lidt, vi fortæller lige til vores chef, at vi er meget tilfredse med vores nye lejlighed her, som vi lige har fået. Det er mega awesome. Oh yeah, som I kan se, det er meget koldt og dejligt vejr, og inde på den her dejlige strand her, der skal vi nok op i morgen og tage noget sol og sådan noget. Jeg har lige fået min kuffert med her, hvor jeg selvfølgelig har alle mine vigtige ting med. Eller, jeg har én vigtig ting med, og det er en lille overraskelse. Så det skal vi selvfølgelig have fundet en badekar til. Velkommen til Hitman 2, guys. Ja, det er noget tid siden, det her spil kom ud. Eller, det er ikke noget tid siden, det kom ud her. Var det den 13. det kom ud? Jeg tror, det var den 13. november, der kom det ud. Og jeg har været så heldig, at Warner Bros. De har givet mig det her spil her. Så tak til dem for at give mig det her spil her. Det er mega fedt. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at vi kan teste at spille det her. Vi har også spillet alle missionerne i Hitman 1, undtagen de der ekstra baner, som kom der til, fordi jeg købte ikke DLC'en dengang. Men whatever. Der er lige kommet 6 nye missioner her. Så jeg har da ikke opdaget, det bliver mega fedt. Og jeg tænker, at vi skal spille dem igennem lige nu og her. Nu går vi op til det hus her. Og ja, som hvis ikke alle har regnet det lidt ud nu, så er det nok ikke helt en ferie, vi kommer ud i nu. Hvor er min kuffert henne? Nå, jeg har en sted. Godt nok. Jeg tror, de har smidt min kuffert. Som I nok regner ud, så er det nok ikke helt en ferie. Når andre ringer om rundt om os her, så ja, så betyder det, at vi er skjult. Så det er mega nice. Men der kommer nok ikke, vi kommer nok ikke til at være helt skjult her. Vi har en gun med her. Jeg har forstået med, at man ikke må rende rundt med en pistol, men der er jo ligesom ikke andre mennesker end mig. Det er selvfølgelig, fordi jeg allerede har lejet huset. Og bare vent og se, de har da endda lavet den her dejlige dør at stå åben her til mig. Jeg kan desværre ikke gå i poolen lige i dag, så men det er heller ikke poolen, vi skal bade i til at starte med. Hjemmefutter det hele. I kan godt se, at jeg har rigtig fået ferietøjet på nu. Så, jeg havde lige noget, jeg lige skulle hente, by the way, inden vi skulle hen. Det skal jeg lige hurtigt finde, 2 sekunder. Jeg kunne meget gerne være her. Her er den, yep. Sådan der. Kan I se det, hvad jeg har fundet her? Jeg har lige jeg har sådan en sodakane der, hvis vi får brug for det senere, hvis nu vi bliver tørstige. Prøv at se her, jeg har nemlig lige taget en ekstra pistol med. Jeg tænkte, man kan altid bruge en ekstra pistol, så vi har den her, det var den, vi startede med at tage med, og så tog jeg bare den her med her, fordi prøv lige at se, hvor cool den her pistol er. Den er sgu da totalt fed, den her pistol her. Så vi er altså klar nu til at gå i aktion. Hvis nu der skulle være nogen indbrudstyve, det er jo et meget, meget, meget dyrt hus. Jeg har desværre glemt nøglen, så vi må nok hellere finde en anden vej ind. Så den måde, vi finder vejen ind, det er ved at gå herind, og så kigge her. Hov. Der ligger sgu nogle lækre ting. Og en skruetrækker, når det er feriebureauerne, de glemmer at give en nøglen, så er det sådan lidt en god idé at bare lige tage en skruetrækker. Det minder mig om en mega, mega dum historie, eller en meget sjov historie. Der var på et tidspunkt, jeg boede i Barcelona. Ja, jeg er godt klar over det, hold nu op. Der skete der det, at jeg havde lejet et hotel. Fordi jeg skulle selvfølgelig bo et sted. Så det der simpelthen skete, det var, at da vi kom derhen, så var hele hotellet under konstruktion og eksisterede slet ikke længere. Det var sådan, hvordan kunne jeg så lege et rum her? Men okay, fair nok. Nå, lad os lige komme ind her. Hvad sagde der sket her? Det er måske lige lovligt. Male and a female. Hvem er det overhovedet? De tidlige 30. Drab? Okay. Hey, man ved aldrig, hvornår man får brug for et jernrør. Hvis I nogensinde skal tage et knip, så ved I, hvad jeg snakker om. Okay, hey, hvad fanden? Hvad er der herinde? Hvad er det her? Ja, det er sikkert. Ja. Hende, der snakker til mig, det er min ekskæreste, som bliver ved med at ringe til mig. Hun er super irriterende. Hun er ikke særlig sjov. Nå. Det er sgu herude der brygger alt mit alkohol. Jeg brygger selv alkohol. Det er lækkert, her har vi alle ingredienserne til det. Vi har også lidt rottegift her. Man ved aldrig, om man skal forgifte nogen, hvis der man laver gode drinks. Så men ja, nu, I skal glæde jer til at se det her, det er fedt. Her har vi mit tv, og vi har masser af alle mulige gode drinks her. Oh my god, vi kan poison alt det her. Oh my god. Hvem bruger sukker? Så kan vi ikke putte i vin eller i alkohol? Lad os prøve at se herovre. Hvad er det her? Poison vodka glas, det gør vi lige. Vi giver det, yep, bare hælde jer i her. Vi putter en masse gift af. Jeg ved selv, at jeg ikke skal drikke af det. Man ved aldrig, hvem der går ind i sit hus jo. Og man lige får brug for at forgifte eller andet. Jeg kan ikke putte noget af de her vinglas af, hvad man herovre. Okay, der er virkelig ikke grudtet salg. Hvem har stillet en vinglas på gulvet, mand? Seriøst, altså, jeg ved ikke, jeg har desværre glemt fjernbetjening derhjemme, så vi slukker lige fjernsynet hurtigt. Så det er meget nice. Kan man egentlig skyde hul på det her?
Well, jeg havde sgu også glemt nøglen til min vin. Vi har sgu lige brug for en flaske vin også. Det, jeg får fint besøg senere. Nå, lad os, skal vi ikke lige prøve at forgifte det her også? Vi havde også noget andet. Skal vi hvem? Okay, der må være nogen, der kommer til, og vi putter det her i her. Så, sådan der. Kan vi også potion det her? Og vi har ikke noget gift. Vi har ikke mere gift. Vi har sgu ikke mere gift. Det er mega smart det her, jeg nemlig ser. Vi kan lukke de her. Det får vi altså lige brug. Vi får lige brug for at lukke de her. Så tænker jeg nok, hvorfor fanden lukker I dem, mand? Hvorfor lukker du dem, folks? Det er fordi, jeg skal ikke have nogen til at kigge ind, og jeg skal nemlig ud og vise jer det her. Jeg har min kuffert her. I tænker nok alle sammen nu, hvad fanden er du har den kuffert, folks? Det skal jeg nok forklare lige om lidt. Vi lukker også lige her. Der er ikke nogen, der skal kigge ind her. Så skal vi ud på badeværelset her, og det er lige præcis herude, hvor det hele det kommer til at gå ned. Der er en badevægt. Kan jeg veje mig selv? Jeg kan ikke veje mig selv. Nå, hvor er mit badekar? Jeg synes, det er ikke noget badekar. Jeg har ikke noget badekar, du er. I guess, at vi får den her. Vi pakker den ud her. Jeg er klar til at se, hvad jeg har i kufferten. I kommer nok til at tænke, hvad fanden er det, du har i kufferten? Sådan der. Vi har nu gjort det. Nu har jeg pakket den ned. Og kufferten her, den stiller vi her. Fordi den skal vi ikke bruge mere. Nu kan I lige få lov til at se, hvad det er, jeg har. Vi stiller kufferten der. Det er der ikke nogen, der kommer til at se. Conceal item. Vi kan gemme ting i den. Det har vi ikke brug for. Vi har brug for det. Jo, jeg skal lige finde et andet toilet, som er her ovenpå. Jeg er rimelig sikker på det her ovenpå. Der skal vi nemlig bruge badeanden. Der skulle meget gerne være et bad. Det var lige herinde. Lige præcis. Der er en kuffert der. Nice. Der er et badekar her, faktisk. Så. Men det er ikke badekar, vi skal. Det er jo meget fint med sådan en badeand her, som jeg lige har fået her. Så den kan jeg godt lide. Så, men den skal faktisk herud. Den skal ligge lige her. Sådan der. Så har vi badeand klar der, så der er nok en, der tænker, hvorfor ligger der en lysende badelampe i mit bad? Men der er ikke nogen, der tænker over det, fordi det er en and, og så er det, ja, så det er meget fint. Yes, der er en plan med det hele, I forstår det hele senere, vi kan lige se jer i spejlet, vi er slank og pæn, det er dejligt. Hvad fanden er det for nogle sko, jeg er på? Hold da kæft, de er grimme, mand. Nå, det vi skal så også, det er så videre her ind. Og tænkte, det er et lækkert hus, jeg har. Det er synd, der ikke er noget lys, jeg ikke kan se det. Ja, vi kom her faktisk, for jeg skulle bruge min computer. Så det må vi heller lige gå ind på. Yes. Ja. Jamen, det gør jeg. Login failed. Hvem har været inde og lavet passwordet om? Det er simpelthen for typisk, det her. Oh my god. Giv videre, om der ikke er et hemmeligt rum her. Ja, det er der. Prøv at se her. Whoop. Så er der lige et hemmeligt rum her. Prøv at, Diana, det er din navn, snart hedder Diana. Diana, jeg ved det godt. Prøv lige at se her. Det her, det er for sindssygt. Det her svær her, det er fedt. Det er fedt, det er svær her. Det er rigtig fedt, det er svær her. Det er bare ikke bare rigtig fedt, det er rigtig nice. Vi ligger lige her. Vi skal bruge det senere. Vi skal bruge det lige nu. Så vi har den her password nøgle og en lockpick, det vil vi gerne have. Er der andet vigtigt, vi skal bruge? Lad vente lidt. Hvad er det, der bipper sådan? Der er et eller andet, der bipper helt vildt. Jeg kan ikke lide ting, der bipper. Godt nok. Vi har den der nøgle nu til at komme ind på vores computer. Vi må nok hellere lige have den her awesome pistol her klar. Hvis nu, ja, man ved aldrig, hvad der sker. Det er værre, at alarmsystemet går. Og ja, som jeg nok har regnet ud, ja, som jeg også sagde før, det er ikke helt mit hus der. Det er det faktisk ikke. Vi er nu inde i huset. Oh, god. Hvad sker der nu? Uploader dataen, vi skal lige sende noget data der og sådan noget. Hvad jeg laver, det er lige meget, det skal jeg slet ikke tænke over, jeg har styr på det. Jeg skal bare lige bruge lidt information der hus her. Ja, jeg er ikke huset, men jeg har været her før, og det er et lækkert hus. Jeg kan ikke rigtig fortælle jer, hvorfor det er, jeg har været i det her hus, men ja, jeg har været kender det her hus rimelig godt. Ja, der var engang en kvinde, der inviterede mig ind. Jeg håber ikke, hun kommer hjem, fordi hun interesserer mig ikke rigtig mere. Oh god, men okay. Jeg ser ud til, at hun kommer hjem alligevel, og hun har vist sig alle sine venner med. Det er ikke helt særligt. Det er ikke særlig godt, det her. Det ser ud til. Okay, go to stage 2, siger hun. Ja. Nej, du kommer der med ikke mange mennesker hjem. Jeg tror ikke, de bliver særlig glade, hvis de finder ud af, at jeg har hacket min ekskærestes computer. Det må vi nok hellere lige gøre et eller andet ved. Ja. Altså, og så sagde Diana, at jeg så bare skulle dræbe hende. Det er nok, fordi hun ved simpelthen for meget om mig, så jeg bliver nødt til at gøre det af med hende. Men bare rolig, jeg har jo lagt en plan for, hvad det hele skulle gå. Og i nødstilfælde af, at noget går galt, så har vi badeanden lagt ind i badeværelset. Det finder ud af meget snart, hvorfor at den ligger derinde. Men ja, der kommer nogle gæster hjem, og det ser ud til, at der er ikke bare én gæst, men rigtig mange gæster. Jeg håber ikke, de begynder. Jo, hvis de holder fest, så kan jeg da få lov til at arbejde i fred og ro. Gå lige tilbage. Vi skal have vores svær. Vi skal 100% have det her svær. Vi skal så meget ind og nakke nogle mennesker med det her svær. Det bliver mega awesome.
der er kastestjerner. Dem skal vi så meget have. Vi skal så meget have de her kastestjerner. Holy moly, man. Vi har bare... Og den der kniv er også død, man. Og let's go, man. Vi har både en syg kniv nu, kastestjerner og et katana, desværre. Så det er nok det forkerte hus, de har valgt at prøve at gå ind i. Bare rolig, guys. Jeg skal nok tage mig af det her. Jeg skal nok sørge for, at der ikke kommer nogen ubydende gæster herinde i det her rum her. Nu skal vi bare lige finde ud af, hvordan og hvorledes vi skal gøre det. Ja, okay. De har våben også set ud til. De ser ikke særlig venlige ud. Altså, jeg har selvfølgelig også våben, men de er selvfølgelig overtalt, så. Lad os lige prøve at gå nedenunder her en gang, for at se, hvad der er hernede. Om der eventuelt skulle være nogen mennesker, vi lige kan hjælpe på vej her. Lad os åbne her. Hvad er det herude ind til? Åh, det er garagen. Okay. Der står endda en vagt der. Lad os lige... Jeg tænker lidt, vi nakker ham der vagten der. Og hvad laver ham der... I kan se ham der med noget runde noget. Hvad fanden laver han? Okay. Jeg tænker, vi nakker ham der. Der står lige der. Ham der vagten der med det her svær her på se det her. Det bliver insane det her. Er I klar? Er I klar? Sådan nu. Så kaster vi. Vi kan kaste det her svær lige i ryggen af ham. Sådan der. Shit, man, det er et brutalt kill. Jeg tror måske lige, det er en god idé, vi får ham væk herfra og gemmer ham. Jeg ved ikke, om vi, vi kan gemme ham inde i den der bil der. Det vil i hvert fald være rimelig godt gemmested at gemme ham derinde i. Så det håber jeg lidt, vi kan. Men det finder vi nok ud af lige om lidt, om vi kan. Så. Kom ind med dig. Ind med dig. Nå, vi tager lige hans tøj, og grunden til, at vi tager hans tøj, det er selvfølgelig fordi, at så tror folk, at vi ligner ham. Fordi vi ligner også bare mega meget ham, mand. Men det gode er det, fordi det er sådan nogle, ja, det er sådan nogle vagter, ikke? Altså, de kender ikke hinanden, de er ikke styr på noget som helst. De har ingen relation til hinanden, så derfor regner jeg selvfølgelig med, ej, det er løgn. For folk over med de hvide prikker over hovedet, som I kan se, de kan genkende mig. Så det er selvfølgelig ikke alle, men der må også være nogen, der måske ikke kender ham lige så godt. Sådan rent realistisk set også, så er det meget godt lavet. Så vi kan ikke gemme ham derinde, der ligger et sted derom, vi kan lægge ham over i den her kasse, der er derovre. Ja, ja, det er godt game. Okay, vi kan lægge over den her kasse derovre. Så, oh my god, du skal ikke tage mit... Vi skal have det her, kom så, vi har det her tøj på. Med et ninjasvær på ryggen. Ja, det er fint. Det er der ikke nogen, der siger noget til. Det er helt normalt, at det er ninjasvær. Okay, ja, vi kan godt lige gå forbi der. Vi smækker ham ind i det her skab her. Der er nok ikke nogen. Så får du lige lov til at få en lille lur derinde, ikke? Så godt. Åh, mega sindssygt det her, mand. Så nu skal vi bare lige holde øje med det. Nej. Hvad skal han have, mand? Han har taget min kuffert, ham der. Han har taget min kuffert. Du skal ikke tage min kuffert. Vi er nødt til at tage os af ham. Han har taget min kuffert. Beklager, makker. Det er dumt at tage andres kuffert, ikke? Lad være med at tage andres ting, så sker det her. Holy moly, man. Non-target-kill. Ja, men hvad vil jeg skal gøre, når han tager min kuffert, altså? Yes. Du kan få lov til at komme ind og ligge ved din lille ven der. Oh, nej. Nu er der... Hvorfor er der ikke... Okay, han er sur, og der er nogen, der har lagt et våben der. Jeg kan forsikre dig om her, at det var ikke mig. Okay. Okay, jeg giver... Okay, hej. Okay, han kan ikke genkende mig der. Det er ret heldigt, for ellers er vi nok blevet bustet nu. Okay, han får også lige samme tur. Ja, jeg beklager, men du kan altså ikke se det der. Det er ikke noget for dig. Jeg forsikrer dig om, at det ikke er noget, du har lyst til at se. Godt, et videre går det knap så godt. Men det er jo sådan, det er. Men vi burde snart skride i action. Ja. De står stadig dernede. De er desværre ikke. Jeg ved ikke helt, om min gummianplan den kommer til at virke. Men lad os håbe, at den kommer til at virke. Det er virkelig en plan, der er gennemtænkt rigtig meget. Så jeg har altid ønsket at gøre det. For der er ikke nogen, der tænker over at lægge en gummian. Måske lidt det, der lyser. Lad os håbe på, at de ikke tænker over det i hvert fald. Vi lukker lige her, så er der ikke nogen, der opdager noget som helst. Okay, lad os execute videre på vores plan. Nu går de ovenpå. Det er jo så min ekskæreste, vi skal gøre det af med. Så det er sådan lidt... Ja, det, jeg ved ikke helt, om det er godt. Hun er ikke særlig glad for, at jeg er herinde. Og hun ved for mange ting om mig, så det bliver vi simpelthen nødt til. Hvor fanden blev de der af? De der to, der sad her først? Nej. De er bare gården. De ligger heller ikke ind i bilen. Det er faktisk lidt underligt, hvor de byder af. Jeg tænker, lad os lige prøve at teste de der kastestjerner, vi har der. Dem har vi ikke fået brugt endnu. Lad os lige prøve at få testet dem. De virker altså til at være ret sindssyge. Så dem tager vi lige og går i brug her med, hvis vi kan finde ham der. Der er den. Sådan der. Wow, den er silent, mand. Man siger bare rup, og så rammer den, og så er han nede. Nemt, siger jeg bare. Nemt. Så ham får vi lige lagt den der. Nemt, sådan der. Der ikke... Jeg håber ikke, ham der er dernede, han opdager noget. Men der kunne man nok godt sige, skulle gå til Louis Nielsen, fordi han er godt nok blind der. Eller det kan godt være, at han bare kigger den forkerte vej, jo. Det kan man selvfølgelig ikke vide. For det var jo også... Altså, det var super lydløst. Kan vi kaste den? Det kunne være sygt, hvis man kunne kaste den så langt her. Det ser ikke rigtig ud til, at vi kaster så langt her. Vi må lige gå lidt tættere på, hvis vi skal ramme ham. Så, oh god. Hvorfor kommer ham der nu? Ham der, og han går tilfældigvis den her vej her, der ligger blod. Der ligger en shotgun der. Jeg tror ikke, det er specielt heldigt. Jeg ved ikke, skal vi bare prøve ham den anden? Vakken dernede opdager ikke noget før. Vi prøver at kaste en kastjern på ham. Kom nu. Ja, sådan der. Kom så. Du er tæt på. Ja, okay, vi bliver opdaget, men...
ja, han opdagede, og så døde han. Så det er sådan, det lige meget. Han kan selvfølgelig, der er selvfølgelig en skraldespand der, men jeg tror, vi får brug for det. Skal vi ikke lige også give ham med en kaststjerne der? Jeg elsker de her kaststjerner. De er simpelthen for awesome, de her kaststjerner. Oh my god, det er mega ninja at have de her kaststjerner. Jeg elsker dem. Damn, det er fedt. Det er mega fedt med kaststjerner. Der er ikke nogen her, der skal komme ind og røve mit lækre hus her. Så vi tager lige vores pistol frem her, for en sikker skyld. Fordi jeg har fornemmelse af, at det godt kan komme til at eskalere lidt. Og nu skal jeg vise, hvad vi kommer til at gøre lige om lidt. De står nemlig der, hvor vi har dem til, ude i badet. I kan se, han laver alt muligt. Han er i bad, ham der. Og det er selvfølgelig der, hvor vores kære gummian ligger. Det er så ikke engang ham, vi skal nakke. Men jeg regner med, at en gummian-bombe også vil nakke hinanden. Lad os prøve at trykke. Oh yeah, det ramte dem. Sådan der, oh my god, hvor er det en awesome måde, mand. Det havde jeg nok ikke lige regnet ud, at jeg lige havde regnet den ud, hva? Det havde jeg ikke lige regnet ud, at jeg havde regnet den ud. Nej, det tænker jeg nok. Det var nemlig, hold da op, jeg har styr på det. Nu skal vi sådan bare væk herfra. Det var en kort ferie, men vi skal væk herfra nu. Vi har ikke tænkt os at være her mere nu. Vi skal lige have den rigtige pistol klar, den fedeste pistol. Og nu skal vi sådan bare væk fra det her mega lækre hus her, som vi har været på ferie i. Det har været en skøn ferie. Det var lige, hvad jeg trængte til at komme ind og slappe godt af og nyde livet. Så vi skal bare videre på vores ferie nu. Eller vi skal videre på ferie nu, ja, fordi vi skal et nyt sted hen og holde ferie. Vi skal ikke holde ferie mere her nu. Når vi er i det her græs her, så er vi jo skjult, og jeg kan se, der er en vagtvej herover, men der er rigtig mange vagter i området, så det er sådan lidt med, om vi bare kan tage vores gun og skyde ham, eller om vi måske skal være lidt forsigtige. Jeg tror, hvis de når at slå alarm, at det kommer til at gå rimelig galt, hvis det sker. Så det må vi lige se på. Ham der er vagten, er han til hverandre nu. Okay, er de først fundet hende nu, mand? Okay, og alle vagter derude, de er sådan totalt chill og bare går rundt. Der står godt nok searching, men jeg ved ikke, om det er at søge og bare holde sin normale rute. Altså, selvfølgelig hjælper det selvfølgelig ikke noget, hvis der er en eller anden indtrækning, at de så går rundt og ikke laver en skid. Så nu må vi se, hvad der sker. Lad os prøve at gå lidt videre her. Vi kan i hvert fald gå om bag ham her, der. Og lidt videre over her. Jeg tror ikke, vi lige krydser forbi her, hvor Odion opdager mig. Det kan vi heldigvis godt. Sådan der. Hvorfor er der nogen, der graver dernede? Hvorfor graver? Okay. Okay, hvad er det, skattejagt, eller hvad laver de? Jeg ved jo godt nok ikke, hvad... Nå ja, det... Åh, jeg ved godt, hvad det er nu. Det er dem, der står og graver, de graver sikkert de der to døde mennesker, der er i starten. Det er derfor, de er væk. De gerne vil grave dem ned. Det giver god mening. God mening. Okay, lad os prøve at se her. Gå lige lidt ned her. Okay, men hvorfor er der så mange vagter i det område her? Det er fuldstændig vanvittigt. Jeg er lidt bange for, at folk de kan opdage mig. Der er alt for mange vagter. Det der er sket nu, det er, jeg tror, at de er virkelig på vagt lige nu, så de alle nye ansigter, eller forholdsvis nye ansigter, den vil de nok mistænke. Så vi bliver nok nødt til at starte med at tage ham her ud her. Hvis jeg kan se ham der, farvel med dig. Det var ingen, der opdagede, eller hvad? Ingen opdagede det. Okay, der var en, der opdagede det. Kan du ikke lige holde op med at snakke, ja, da vi er faktisk meget vigtige. Han opdagede det, vi blev nødt til at tage ham ud også. Farvel. Det var godt, okay. Jamen, der, han står bare strappet ud. Bilen står bare strappet ud. Ham der bliver vi nok også nødt til lige at tage ud. Det går ikke, at der er så mange vagter der. For han går derhen, og så opdager han ham og ham den anden, og så går det totalt i panik. Og det kan vi altså ikke have. Vi skal væk herfra på en eller anden måde. Så, men der var lige ham der, nogen kan vi også lige tage ud. Vi tager lige også ham ud. Så burde kysten godt være klar til, at vi kan gå videre. Der er selvfølgelig også en derovre. Men vi skal jo ikke den vej, vi skal vel ned til vores båd igen. Men det ligner, der er nogen, der står dernede. Det er ikke super godt. Oh my god. Det ser ud til. Oh no. De har fundet min... Okay, vent lige lidt. Lol. Så skider vi siden af, så står bare stille, mand. Man må da kunne høre skud fra sin øre, eller er der meget vind herude? Jeg ved det godt nok ikke. Jeg står bare stille og kigger. Hvad, var der nogen, der skød efter mig? Nej, det var der ikke. Nå, okay, fair nok. Så, men vi låner lige hans shotgun der. Og så tænker jeg da, hvorfor gør jeg det? Fordi dem dernede, de har taget min båd. Det finder mig ikke i. Så vi må nok heller lige gå ned og sige goddag, goddag. Den der båd, I står ved der, det er altså min båd, og den skal jeg bruge nu. Så, goddag, goddag. Og goodbye på samme tid. Prøv lige, ham der, legit ham der stod bare og kiggede. Hvad sker der? Jeg måske skyde igen, i stedet for at se så forvirret ud. Well, det var den her ferie her. Vi tager afsted nu. Vi gider ikke være her mere nu. Så vi tager ud og rejser. Og dermed er jeg så også færdig for det afsnit her. Jeg håber, I kunne lide det afsnit her. Et lidt anderledes afsnit. Men ja, Hitman 2 er tilbage, og det er sindssygt fedt. Det er rigtig fede baner. Rigtig fedt gameplay. Etteren var også rigtig fed. Toerne bliver endnu federe. Det bliver så vildt. Jeg håber, I er klar på at se mere. Hvis jeg er det, så vil jeg sikre på at like den her video her. Hvis du synes, det var en god video, så husk også at like. Ellers er ikke så meget at sige. Hvis du er ny og endnu ikke har subscribet, så husk selvfølgelig at smide subscribe på min kanal, så du kan holde dig optaget på kommende videoer. Hvis du allerede er subscribed, eller lige har subscribet nu, eller whatever, så husk også at trykke på den lille klokke, så du absolut sikker på aldrig at kunne klippe en video. Vi ses. Det var Folks Games her. Med noget mere. Eller, det er noget mere Hitman. Med noget Hitman 2. Jeg kan snart nok snakke. Vi ses. Hej hej.